Og vi har start nummer 5 på banen. Det er Carla Bastiansen på Silver Dream. Vi skal bede start nummer 6. Emma. 7. Mathilde Lejnø. 8. Amalie König om at holde sig klar. Jeg skulle ikke huske den bane der. Det var rigtig flot. Det gik sgu da også pænt stærkt. Det var da ikke, hvad blev tiden? Jamen, jeg kan slet ikke finde de sider der. Men det der, det er basen, der